programmet præsenteres af Odset. Erik Marksen, lækkert vejr til en gang træning. Har det været en god træning? Ja, det synes jeg. Ikke været en slængste træning, men nu spiller vi også nærmest i noget, der ligner en sum, så vi skal passe lidt på kræfterne og bentøjet. Men jeg er en god team. God kvalitet, god intensitet. Er der noget, man spekulerer over nu, at banerne bliver lidt anderledes at træne på? Ja, spille på? Det kan man ikke undgå, synes jeg. Når man kommer herned, man kan ikke rigtig stå fast og sådan noget, så det er lidt hårdere ved akillessener og lysk og sådan lidt. Så det, vi får både besked på det, men jeg tror også, folk automatisk er det lidt mere opmærksomme på det. Er folk mentalt ved at være klar til at spille mod Lyngby i weekenden? Ja, det tror jeg, det er. Det virker sådan i hvert fald. Folk er tændte, og vi er stort set skadesfri. Så der er i den grad kamp om pladserne. Så folk er på dupperne, synes jeg. Og vi ved godt, at vi skal ikke have to nederlag i træk i hvert fald. Så der er fuld fokus på lørdag, og det skal nok blive godt, tror jeg. Sidst vi mødte Lyngby, der blev det jo lidt af en mærkelig kamp. Røde kort og straffespark og røde kort, der så blev givet efterfølgende. Og så det mest mærkelige var så, at du scorede, ikke? Nej, jeg skulle lige sige, at jeg tænkte nok, at du ville komme hen til det. Det ved jeg ikke, om man kan sige mærkeligt. Jeg ligger nummer 2 på topscorelisten, ikke? Så det er ved at blive en vane for mig efterhånden, selvom det kun er med 2. Men det satser vi på at gentage på lørdag, ikke? Men hvad kan vi tage med fra den kamp, hvor vi spiller mod Lyngby sidst? Altså, det blev lidt af atypisk fodboldkamp. Ja, det gjorde det. Og de blev også for dominerende i forhold til, hvad vi gerne vil have. Selvfølgelig kom vi en mand i undertal, men alligevel så blev det lidt for spilstyrende, så det skal vi helst have sat en stopper for. Og det bliver nok noget andet kamp, end vi havde mod Horsens sidst, men det tror jeg egentlig passer os meget godt, at vi møder et hold, som også gerne vil spille med. Vi er traditionelt set rimelig gode til at forsvare os. Når de så åbner lidt mere op, så giver det bedre forudsætninger den anden vej, tror jeg. Så nu må vi se. Nu, vi har ikke rigtig været i detaljer i det endnu med Ole for præcis, hvordan vi griber det an, men jeg kunne forestille mig, at det bliver noget andet kampbillede end på ind i søndag, så forhåbentlig også lidt andet kampbillede end det, vi så på hjemmebane mod Lyngby, selvom vi vandt 2-0. Så ja, nu kan vi se her i baggrunden, der er mange gode og samler bolde. Du lagde en video op på Instagram i går, så ja. Det er jo godt at se, at han er okay, ikke? Ja. Det var noget af et styrt, han er i gang i. Ja, det var noget af et stunt. Hvis man ikke har set det, så kan man gå ind på din Instagram-profil. Det kan man, ja. Det er virkelig 100.000 followers. Virkelig et besøg værd. Lige knap, men vi er på vej deroppe. Ja, det er virkelig en virkelig sjov film. Og, ikke Marvin, you okay today? Yeah, I'm fine. Ja, the back, no problem? No problem. Made of iron. Never me. Ja, det var sådan en, det er sådan en, man er godt tilfreds med, man får på film efterfølgende. Og så også, at han ikke kom i skade. Ja, det er nok lige så vigtigt. Så var den ikke kommet nogen steder, i hvert fald, hvis han var det. Nej, det var bare lidt god lige. Programmet blev præsenteret af Odset.